Hej, i denne video vil jeg vise dig, hvordan det er, at du monterer de mest relevante kabler til din enhed. Der følger en masse kabler med til enheden, men de mest relevante er disse 1, 2, 3, 4 styks. Det første, vi tager hul på, er GPS'en. God idé at have i grund af, at der er nogle funktionaliteter, som fungerer bedst, når det er, at den er monteret. Så har du også mulighed for at se, hvor hurtigt du kører, for eksempel. Godt. Bum. Den skal bare skrues på bagi. Det næste, det er videokablet til eventuelt bakkamera, samt Bluetooth receiver til at tilkoble Android Auto, samt Apple CarPlay. Den skal blot sættes i bagi her. Og det, der er smart for de her kabler, det er, at det kan næsten ikke gå galt, grundet at hver evig eneste kabel har for eksempel 6 pins. Jamen, så har du kun en her bagved, der har 6 pins. Så det er lige til. Det næste, det er strømkablet. Der er nogle ting, man lige skal huske på der. Det kommer vi til lige om et øjeblik. Det første, det er, at strømkablet selvfølgelig skal sættes i. Og så har du den, der skal gå til din bil her. Det vil sige den ende. Det næste, det er, at du skal sørge for, at jeg ved ikke, om det kan ses ordentligt her. De her to, de skal sørge for at være trukket fra hinanden. Og det er simpelthen på grund af, at hvis det er, at de er sat sammen, jamen, så trækker den konstant strøm fra batteriet, og så ender du med at gå død. Så lille fif. Hvis det er, at den er sat sammen, træk det fra hinanden. Det næste, det er canvasboksen. Den skal man sørge for at sætte i det her kabel her. Og det canvasboksen gør, det er, at den giver din bil nogle funktionaliteter, så du for eksempel kan styre bilen via rattet, som for eksempel at skrue op og ned. Det næste er den her, sådan en lille hvidt kabel. Det er det, der går fra canvasboksen, så det vil sige, hvis det ikke er sat i, jamen så fungerer canvasboksen ikke optimalt. Bum. Godt. Så mangler vi det sidste RSA-kabel, fonokabel, det er det også kaldt. Det skal sættes i den aflange fætter, der er her bagi. Så vi kan få lov til at klikke den i. Så har den der. Perfekt. Godt. Grunden til, at den skal sættes i, det er simpelthen fordi, at vi skal bruge 12 volts kablet, der er lige her. Og det sætter vi så sammen med det kabel, der går fra blæseren. Så det er, at du har en blæser, der fungerer optimalt og funktionelt. Nu skal vi have nogle bedre briller. Alright. Jamen, det var sådan set det. Så håber jeg, det hjælper. Ellers så skriver I bare.